Godt. Hej Michael. Jeg vil lige vise dig, hvordan den her kaffemaskine den fungerer. Sådan hurtigt, grundigt. Vandtanken. Der sidder et vandfilterholder og en vandfilter i. Og det gør man lige sådan der. Så der er vandfilter på her. Sådan der. Og der sidder en tæller i maskinen, der fortæller dig, hvornår du skal skifte filteret. Jeg har lige skiftet det her for en par uger siden, så der er stadigvæk 2-3 måneder i. Det er 100 liter vand, den kan køre igennem sådan en filter her. Og det skubber du herned i. Og så hælder vi vand på vandtanken. Der er sådan en max-linje. For bare det sådan, man ikke spiller. Og den sætter man lige på her. Ups. Godt. Og så kaffebønner i heroppe. Vender i maskinen. Så vi kan se noget. Vandbakke kan tages ud, tømmes, skylles. Jeg putter den i opvaskemaskinen, fordi jeg synes det der kaffe der, det kan godt blive lidt ulækkert nogle gange. Så tænder vi. Jeg har modificeret maskinen lidt med, jeg ryger, og det er ikke et brugt cigaretfilter, der sidder derinde, men det er fra hjemmerulle af. Det har jeg lige blokeret den kontakt med, sådan at man kan lave rigtig god kaffe. Og den virker også på de smarte funktioner stadigvæk. Vi vælger en kaffe latte. Sætter vi vores kop ind under og får forvarme bryghovedet og koppen. Mens den kører vand igennem, så tager jeg vægten og sætter ind under. Jeg larmer lige lidt. Sætter vægten ind under vægtskålen, eller doseringsskålen, om man vil. Og nulstiller vægten. Maskinen den ryster lige lidt, så sådan der, 0. Så står koppen her og varmer op. Bryghovedet har fået en enkelt forvarmning. Jeg holder, kværneknappen inde, til den begynder at skrive rengøring. Og så skal vi ramme 18 gram. Det var der. Så tager jeg mit porterfilter, min doseringstrakt, sætter på. Man kan lige lave sådan, at den står lige. Så tager jeg kaffen, lige så stille ned i. Væk med den, så har jeg det hedder Needle Distributor Tool. Der får den lige sådan for at smadre de klumper kværnen den laver. Får den lige sådan en, jeg skal lige se om du kan se hvad jeg gør her. Kører bare lidt rundt her, indtil du kan se at der ikke er store klumper i det. Godt langs kanten her. Og det sådan ligger som et jævnt fint lag heri. Hele vejen rundt, at det ikke ligger skævt i den ene side. Så får den lige på bordkanten. Tap. Af med... Behold den her på. Tag min pre-distribution tool. Lige drejer. Det er sådan, den godt lige
slå lidt på den, så kan man kigge. Det er pænt og jævnt. Ja, men de sæt her. Den her, det er den 54 mm, den passer til det porterfilter, som sidder i det Naked bottom porterfilter holder. Så får den bare et lille tab, og så der. Altså, der ligger lidt løs kaffe. Man kan lige sådan der. Skal jeg lige have. Jeg bruger de her puck screens her, for at der ikke kommer kaffe op i maskinen. Ligger ovenpå. Og dem her, de skal vende med de store huller. Der er en anden slags, jeg har. Jeg skal nok lige få det rengjort, men det er lige meget, hvordan de vender. Men dem her, de skal vende med de store huller opad. Sætter porterfilter lidt under, drejer helt over, tømmer min kop for vand. Flytter vægten over under. Så den står 0, og så trykker jeg på bryg. Så skulle det gerne passe med det, man kalder for espresso ratio. 1 del kaffebønner til 2 del kaffe færdig. Og det må højst tage en 28 sekunder. Nu glemte jeg at starte tiden, men man kan også følge tiden heroppe. Men vægten har en espresso-funktion, hvor du kan holde øje med tiden fra den første dråbe af. Vi er måske lidt for fin grind i dag. Vi er oppe på 30 sekunder nu, og ja, ramt de 35 gram kun. Jeg ved ikke lige. Jeg skal nok lige få den indstillet, sådan at det passer til de bønner her, hvis det er, at du ønsker at køre med dem. Ellers så er det jo noget af det, man skal lege med og finde ud af sin grind size. Ja, det tager lige de første 50-100 kopper at lære det. Men så har jeg min dejlige espresso her. Så vil jeg så have noget mælk i. Der er en lille streg hernede i. Jeg tager bare den nederste. Og jeg bruger altså bare Rema lidt mælk. Jeg ved godt, at man kan få alt muligt dyrt, smart, fancy. Jeg synes, det giver det bedste skum, og det er også det er noget billigere at køre med i længden. Så spidsen af steamtippen, den skal bare lige røre mælken, og så få den til at slynge rundt. Nu er det lidt svært her med en hånd. Og så bruger jeg min lillefinger som termometer. Når jeg ikke kan holde ved koppen mere, så stopper jeg med at skumme. Au. Tør spidsen af. Lukker den ned. Så er der alle mulige fancy måder at hælde sin mælk op på. Du kan se, den er sådan lidt grov i overfladen med store bobler. Det skal være sådan helt ligesom sådan en gang maling. Og man kan lige slå den lidt ned mod bordkanten og så slynge den rundt. Så kan man fjerne de største bobler. Så hælder man. Så kan man øve sig at lave et lille mønster, hvis det er det, man vil. Skyller mælk i kanden. Ja. Jeg plejer bare at skylle den, og så sætte den på hovedet herinde under. Så kan den lige stå og tørre. Men ja, det er at lære sin grind size. Vi kigger lige på den herovre på siden. Se, der står slower eller faster extraction. Det er jo så færre sekunder eller flere sekunder. Og vi var lidt for langsomme. Så vi skruede lidt op.
Man kan også se heroppe på maskinen. Det er langsommere, ikke også? Det var den forkerte vej. Så vi prøver at gå op på 12. Det tror jeg cirka det der. Vi prøver lige at køre et shot med igennem, så kan vi lige se om det passer. Tømmer porterfilteret. Jeg har sådan en knockbox til, og den får du også med. Jeg plejer bare lige at bruge skraldespanden. Ja. Tørrer det lige af med en klud. Og en tør klud. Det er vigtigt, at det er tørt ned i bunden, at der ikke ligger store vanddråber, fordi så giver det en uens brygning og laver sådan nogle splash ud over det hele. Væk den under igen. Den siger 0. Vi går lidt frem og tilbage her. Vinegar latte. Når man laver en ændring på kværnens indstillinger, så går der som regel 2 til 3 kopper før den er sådan helt hjemme. Fordi der er noget, altså der er lidt af det fine kaffe. Det sidder stadigvæk, altså den gamle indstilling, det sidder stadigvæk lidt ind igennem systemet her. Vi prøver igen. Jeg tager bare lige sådan lidt glas her. Overvarmer. Holder øje med vægten. Det var de 18 gram, lige præcis. Funnel og så videre her ovenpå. Bum. Jeg havde sådan set ikke behøvet at forvarme, bare lige for, at den har kørt igennem. Needle distributor. Er lidt ude af fokus. Fjerne klumper. Det hedder et eller andet fancy på engelsk, men det er, hvis du går ind og ser de der videoer med ham der, James Hoffman, og får lidt forståelse for, hvad han kan. Han er tidligere verdensmester i barista. Og han er pissegod til at forklare det, godt nok på engelsk. Det er så hvad det er, men ja. Tap. Spænd. Fint. Tap. Og det er ikke noget med, at man skal ikke op og stå på den. Det skal bare lige komprimeres kaffen. Puck screen. På med den. Jeg plejer at putte dem i opvaskeren. Sådan. Når man har 4, så kan man bare putte dem i opvaskeren efter hver brug, synes jeg. Man kan også gøre dem rene med steamtippen her. Sæt mælkekanden ovenpå, så den tror, at den er kold. Og så kan man tage jeg brugte en pincet. Og så kan man sådan ind under. Pas på fingrene, det er varmt. Det er skide damp der. Porterfilteret log ind. Vægten ind under. Kop, glas eller hvad man bruger. Nulstil. Så prøver vi lige at sætte den over på. Det fungerer ved at man dobbelttapper. Er det mig der er galt på den her? Det er på den her. På tænd. Så står der P1. Det er hvis man skal lave pour over kaffe. Og det er et andet program til pour over kaffe. Jeg har ikke brugt det. Men dobbelttryk. E for espresso. Vi prøver at brygge. Så starter den tiden der, når den første dråbe rammer, og det er egentlig den tid, fordi den starter lidt før heroppe med at tælle. Og hvad vil sige, det var lidt for groft, så vi skruer den ned på 11.
Sådan der. Så burde det skulle passe nu, fordi at det tog 22 sekunder, og den kørte 40 gram igennem. Yes. Så kan vi lige gå igennem noget rengøring af den. Der er sådan nogle afkaldningstabs til kun hver 3. måned ifølge Sage. Og så er der den lille bøtte her med de her backflushing tabs. Fjerner lige vægten. Tømmer porterfilteret. Skyller det. Vi kan have kaffe, når vi backflusher. Så må det godt lige være. Så gør det heller ikke noget, det er vådt eller noget. Så skal vi have den her skive her i. Det er sådan, at den blokerer for vandet. Sådan der den danner tryk uden at køre vandet ud. Den skal lige ligge ordentligt her, kan jeg se. Sådan den slutter tæt. Og så tager man en tab. Og det her, det gør man en gang om ugen. Så går man ind i indstillinger, eller trykker hjem og går ind i indstillinger, og vælger den menu, der hedder bryghovedrensning. Altså jeg gjorde det sidst den 13.5. Det er så 14 dage siden. Så den guider egentlig også ind igennem her fint, med hvordan man gør. Bum. Porterfilteret i. Fyld den til max, det er den næsten. Tøm drypbakken, den er også lige blevet tømt. Og start. Så kører den lige sådan en cycle på 5 minutter. Og så har den skyllet maskinen igennem. For at bevare god smag og maskinens levetid. Og det larmer lidt og sprutter og gør ved. Jeg kan anbefale dig, hvis det er, at du ikke har mod på at skumme mælk, så den har den her automatiske funktion, hvor man sætter den her ind under. Det er sådan en magnetisk temperaturføler, der sidder, så har man mælk i og trykker på mælkeskummeknappen der, uden at den er løftet ud. Den der. Så måler den selv temperaturen og skummer noget okay mælk. Det er fint til begyndere, vil jeg sige, men det er ret sjovere, hvis du får noget meget federe skum ved at lære det ordentligt. Ja, jeg ved ikke, om jeg har mere. Hvis du skal bruge de standard smarte funktioner, så gå ind og lege med det i indstillingsmenuen. Jeg synes ikke, det er god kaffe, den laver. Den grinder, ja, det svinger rigtig meget. Det kan svinge op til 2-3 gram med hvor meget kaffe den vil have der i. Og den her tamper her, den passer kun til de standard kurve, der er med. Og de er ikke ret gode der. Hullerne, de er, hvad skal man sige, de er ikke machinet ud på en CNC-fræser. De er prikket ud på en stamper, og det gør den meget uens og giver en meget uens bitter trælskaffe. Men leg med det, Michael. Jeg håber, du bliver glad for den. Jeg får lige givet den en sidste touch-up for vasket puck screens, og ja. Du får der er en 250 gram Rema-bønner med, så kan du lige starte med det, men det er okay kaffe, synes jeg, til pengene. Jeg har startet med at købe dyre Copenhagen Coffee Lab bønner, men det kræver, man har en god fuldtidsstilling. Det mistede jeg jo lige pludselig, så ja, jeg måtte køre budget. Ellers andet, så må du skrive, så kan vi prøve at tale sammen, hvis der er nogle ting, du er i tvivl om. Ja, kan du have en god dag.